ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وصلي ونسلم على إمامنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kære brødre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt en ayah i Koranen. Denne ayah viser os, at hvert muslim, som siger, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, skal gå efter profetens vej. Allah siger, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Allah siger, hvis I kan lide ham, hvis I elsker Allah, så vil I gå efter hans profet. Så vil I gå efter profetens vej. Hvad kommer der bagefter? Yuhbibkumullah, Allah elsker jer og tilgiver jer. Men hvorfor? Hvorfor adlyder vi Allah og Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Det handler jo om Jannah, paradis og nar, helvede. Det handler om de to ting. Når jeg kommer foran Allah, Allah kommer til at spørge mig. Har jeg hørt, eller accepteret, eller gået efter, hvad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har sagt? Eller kender jeg ikke, hvem er profet? Eller ved jeg ikke, hvad betyder la ilaha illallah? Ved jeg ikke, hvad betyder la ilaha illallah? Her, mine brødre, vi skal stanse lidt. Vi skal stoppe. Hvorfor Allah sender Muhammad? Hvorfor Allah tabarak wa ta'ala sender profeten Muhammad? Og hvorfor han har sendt Nuh og Ibrahim og Musa og Isa, alle de profeter som Allah sendte. Hvorfor? Allah siger, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Det vil sige, Allah siger, han har sendt en profet i hvad? Nation. Hvorfor? Til at tilbyde Allah og ikke andre. At vide hvad la ilaha illallah betyder. La ilaha illallah betyder, at du tilbyder kun Allah og ikke andre. At elske for Allah og at hæde for Allah. Kig på en mand, der siger, jeg er muslim, og spørger ham, hvad betyder islam? Så stopper han. Han kan ikke svare. Kan du ikke svare, hvad islam er? Ved du, hvad er Koranen? Nej. Har du aldrig læst om Koranen? Nej. Kig på kuffar, dem der ikke muslimer. Nu starter det at lytte til Koranen, fordi de ved,
at Koran er sand. Sandt. Koran har fortalt om mange ting, og det er sande. Så begynder det at syre efter den rigtige. Nuh alayhi salam. Det er en profet. Måske du har hørt om ham. Måske du har ikke hørt om ham. Det er den første profet, som Allah sendte efter folk begyndte at tilbyde andre end Allah. Så derfor Allah han sender en profet. Fordi siden Adam til Nuh, alle folk var muslimer. Alle folk var muslimer. Fordi Allah siger i Koran, Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Religionen hos Allah Islam. Siden Adam indtil nu. Musa, Isa, Ibrahim, Muhammad. Alle sammen er kommet med Islam. Alle sammen. Og hvis du kigger på de gamle testamenter, hvor det er rigtig gammel, så vil du finde det samme, som Muhammad har. Præcis. At vi tilbyder Allah, og ikke tilbyder noget andre end Allah. طيب. Hvor er vi hen? Hvor er vi hen? Er vi rigtig muslimer? Eller vi ved ikke, hvad islam er? Subhanallah. Tiden går. Tiden går. Der kommer en dag, hvor du forlader livet. Du forlader livet. Der er ikke nogen, der lever for evigt. Alle sammen forlader livet. Allah siger til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, profeten, innaka mayyitun, wa innahum mayyitun. Og Rasulullah, du kommer til at dø, og de andre også kommer til at dø. Der er ikke nogen, der lever for evigt. Selve Rasulullah, selve Rasulullah. Men hvad gør jeg i livet så? Hvad gør jeg? Er jeg kommet sådan for at spise, for at arbejde, for at have børn, og så færdig? Subhanallah. Allah siger, أَفَلَا يَنْظُرُونَ إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا مَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ. Kigger de ikke på himlen, hvordan den ser ud? Hvis de har gjort det, så har de tænkt, at der er Gud. At der er Allah, der har skabt det. Hvordan kører verden? Det system, som Allah har bygget. أَفَلَا يَنْظُرُونَ إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا مَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ. Hvordan den er bygget. Hvis de har gjort det. Kig. Når du går ud. Kig på himlen. Sig subhanallah. Det er jo Allah, der har skabt. Hvor er jeg hen? Hvorfor glemmer jeg ham? Hvorfor adlyder jeg ikke hans profet Muhammad? Måske kommer du til at sige, er han en profet? Er det sand religion? Det er det. Tusindvis af kuffar kommer ind i islam. Det grund af hvad, tror du? Det grund af de finder ud af, at islam er sandt. Jeg fortæller en lille historie. Der er en amerikansk ingeniør, som er konverteret til islam. Da han blev konverteret til islam, begyndte han at læse om islam. Han får at vide, at han skal lave salat.
5 gange om dagen. Namaz, bøn, 5 gange om dagen. Det skal man gøre. Og det har han gjort. En, der fortæller hans historie, siger, han siger, hver gang jeg kommer til masjid, til moskeen, jeg siger ham, en af de første, der kommer ind til masjid. Hver dag. 5 gange. Hver gang jeg kommer ind, han er der. Han er lige konverteret. Han siger, der har gået mange år. Så en dag, han kommer ikke. Og han er ingeniør. Han går på arbejde. Hans chef har også savnet ham. Han har kørt til ham. Han så hans bil, den er parkeret på parkeringsplads. Han gik op til hans lejlighed, banker på døren, der er ikke nogen, der svarer. Banker på døren, der er ikke nogen, der svarer. Så meddeler han politiet. De kommer og åbner, så han lå og død. Han er død. Men ham der, ingeniør, muslim, hvordan han har behandlet hans familie. Han har behandlet hans mor, ligesom hans mor var muslim. Han behandler hende godt, det skal man, selvom hun er kafir. Selvom hun er ikke muslim, så skal man behandle dem godt. Det siger Allah i Koran, at vi skal. Selvom det er ikke muslimer, selvom det er ikke muslim. Du skal vise dem, hvad er islam. Islam er ren. Islam er kærlighed. Hans brødre, søskende, han har også behandlet dem godt. Men der har de fået at vide, at han er død. Hans mor og hans familie vil begrave ham på en kristne måde. På kirkegård. Men hans venner i moskeen, de vil gerne begrave ham på islamisk måde. Så var en stor diskussion mellem hans familie, hans mor og brødrene fra masjid. Ham der, han siger, vi diskuterer sammen med moren. Til sidst mor siger, jeg vil gerne begrave ham og sætte kors på hans hoved, når vi begraver ham. Så til sidst de opgav. Og så, men en af brødrene sagde, lad os komme igen. Ja, vi vil gerne diskutere, vi vil gerne ham begrave på en islamisk måde. Så kom det igen til hende og siger, vi vil betale alt. Alt udgifter, alt. Bare vi tager ham og begraver ham på vores måde, fordi han er muslim. Hun kigger, hun siger, I er ikke hans familie. Hvad er det, der har gjort jer holde ved ham? I må tage ham. Tag ham. Så tog de ham for at begrave ham. I ved godt, man graver, og så folk samler sig. De tog ham for at sætte ham i gravet. Hans bror kommer og kigger på hans døde bror. Så siger han til dem, jeg vil ikke dø. Jeg vil kun dø ligesom min bror. Og jeg vil gerne være muslim ligesom min bror. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Så kommer hans bror og de andre. Siger, vi vil gerne også være ligesom vores brødre. De siger, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hans mor, da hun hører det, siger hun, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hele familien kommer ind i islam. Kommer ind i islam. Mange spørger,
Hvorfor siger ham? Vi siger, ham der altid laver salat og læser Koran, vi skæg. Når vi kigger på ham, når han er død, han smiler. Hvorfor smiler han? Hvorfor han har lys i hans ansigt? Ved du hvorfor det? Det er fordi engler, når de kommer, de viser ham vejen til Jannah. De siger, det er dit plads i Jannah. Du er en af dem, der kommer i Jannah. Allah siger i Koran, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Englene kommer og siger til ham, at du er en af de, der kommer hit. Så smiler. Det er jo det, vi vil have. Det er derfor, vi beder. Det er derfor, vi fester. Det er derfor, vi laver dhikr og vi læser Koran. Hvad skal jeg have fra Jannah? Hvad skal jeg have fra dunya? Det er jo Jannah. Du skal ikke glemme Allah. Pas på. Hvis du glemmer Allah, Allah glemmer dig. Allah glemmer dig. Ved du, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, at hver gang du begår en synd, du gør en ma'siyah, så kommer der en prik på dit hjerte. Hver gang. Prik efter prik. Hvad bliver der så? Der er ikke noget tilbage. Så en der siger til dig i Jannah, paradis, helvede, så vil du ikke lytte. Det er fordi lukket. Hjertet lukket. Så pas på og ikke glemme Allah. Du skal ikke glemme Allah. Du skal altid huske Allah. Du skal altid huske, at du kommer til at stå foran Allah. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hvad siger han? Han siger, at muslim skal stå foran Allah og spørge. Tænk lidt. Tænk, at du står foran Allah. Foran din Gud. Hvad har du gjort for ham? Hvor mange gange har du bedt? Hvor mange gange har du husket ham? Hvorfor går du som en kafir? Som en, der ikke ved, hvad han vil have de her liv. En muslim, han ved godt, hvad han vil have. Han ved godt, hvad han vil. Så derfor, du siger, en rigtig muslim, han arbejder altid. Lever da'wah. Fortæller folk. Påminder folk. Kom til islam. Lær dem om la ilaha illallah. Viser dem vejen til Jannah. Fortæller dem om bønnen. De 5 bøn, som vi glemmer. Salatul fajr. Fajr, salat. Dhuhr. Asr. Maghrib, isha. 5 bøn. Allah har bedt os om at døde. Så glem dem ikke. Allah subhanahu wa ta'ala siger, de børn du har, og de værdier du har, penge, de vil ikke beskytte dig. De vil ikke beskytte dig. Du skal ikke tro, hvis du har magt, at de vil beskytte dig. Nej. Kig. De er fattige. De er stærke. De er svage. De er rige. De er store. De er små. Alle sammen. Hvor ender de hen?
under jorden. Under jorden. Selvom han var en rig konge, han magter det hele. Han er stærk. Men hvor er han hen? Under jorden. Hvor Fir'aun hen? Hvor Qarun hen? Hvor de stærke hen? Alle sammen de er under jorden. Men hvem har vundet? Det er kun den, der har gået på den rigtige vej. På den rigtige vej. Selvfølgelig. Måske nogle gange glemmer man. Men Allah subhanahu wa ta'ala har fortalt os, at når vi glemmer, så skal vi tilbage med det samme. Allah siger i Koranen, at når vi begår en fejl, og så vi laver tawbah, så vil Allah tilgive. Allah siger, وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Det er hvad du gør. Noget haram. Noget fejl. Men du skal ikke fortsætte med det. Du skal lave tawbah. Kom hurtigt til Allah. Du skal ikke dø, mens du laver ma'siyah, mens du laver dam, mens du er på haram, mens du drikker øl, eller spiritus, eller khamr. Pas på. Pas på dig selv. Pas på dig selv. Derfor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam altid påminder hans sahaba, påminder hans tilhængere, hans venner om dommedagen. Det gør han. Han altid påminder dem om døden, fortæller dem om døden, fordi når man hører, at man der en dag, hvor man kommer til at dø, så lytter man. Jeg skal dø. Jeg skal forlade livet. Så lytter man. Subhanallah. Hvor gammel er jeg nu? 35? 40? Op eller ned? Men den dag jeg kommer til at dø. Profeten siger, når en person er død, hvad føler den person? Eller hvad der går sammen med det døde? Hans familie og hans gode ting eller dårlige ting, det han har fortjent på livet. Og hans penge, hans værdier, alle sammen går med ham til begravelsen. Men hvad der bliver, og hvad der kommer tilbage, profeten siger, det er kun hans amal salih, de gode ting, der bliver sammen med ham. Og resten kommer tilbage. Din penge, når du dør, hvem deler det? Det gør din familie, det begynder at dele din penge. Det du ejer, de deler det. Så bliver det glemt. Men der er kun én ting, der kan beskytte dig, der kan hjælpe dig. Det er dhikr, det er salat, det er siyam, det er jihad. Det kan godt beskytte dig. Så glem aldrig Allah. Det skal du ikke gøre.
Og tænk, hvor meget sahaba har gjort for Allahs skyld. Jeg nævner en af dem, det er Abu Bakr as-Siddiq. Det er nummer 1 efter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr as-Siddiq. Ham der mand, som Rasulullah sallallahu alaihi wasallam holder meget af, elsker ham. Og han elsker Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr as-Siddiq. En dag, han var sammen med Rasulullah og kuffar. Da de så Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begyndte de at slå Rasulullah. Starten af budskabet i Mekka, så begyndte de at slå Rasulullah. Så kom Abu Bakr løbende for at beskytte Rasulullah. For at beskytte ham. Abu Bakr siger, slå i en mand, der siger til jer, der er ikke andre Gud end Allah, der fortæller dem om la ilaha illallah. Slå i ham. Så begyndte de også at slå Abu Bakr as-Siddiq. De slår, indtil han falder ned. Han bløder over det hele. Fra hans næse, fra hans mund. Blød over det hele. De tog ham, men da han er vortet, hvad siger han? De første ord, der kommer ud fra ham, hvad er det? Han siger, hvor er Rasulullah? Hvor er profeten? Hvor er profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Han tænker ikke på sig selv. Han tænker ikke på sig selv, men han tænker kun på Muhammad alaihi salatu wassalam. Han tænker på hans profet. Han siger, hvor han er. Så siger de, at han er et sted, for Rasulullah har gemt sig. På grund af kuffar. På grund af kuffar. Sådan er budskabet. Du er kommet med et budskab, der siger, at du tager folk fra mørket til lyset. Så du skal være tålmodig. Du skal gøre og arbejde og kæmpe for at tage folk fra mørket til lyset. Det skal du. Du skal arbejde. Vi skal arbejde alle sammen. Du skal ikke sige, der er ikke tid. Eller jeg har ikke tid. Eller jeg kan ikke. Du kan. Du kan. Når du derhjemme alene, spørg dig selv. Hvad vil jeg? Hvad vil jeg? Hvorfor er jeg kommet? Og hvad så? Hvis en dag jeg forlader, hvad jeg har gjort med mine børn, med min kone? Er vi gået efter den rigtige vej, eller efter den dårlige vej? Mine brødre, vi spørger Allah alle sammen, at vi går på den rigtige vej. Så vi spørger Allah subhanahu wa ta'ala, han giver os alle sammen hidayah. Men jeg vil fortælle dig, at hidayah kommer ikke af sig selv. Hidayah kommer, når du søger hidayah. Hidayah kommer, når du begynder at bevæge sig. Når du bevæger dig, så kommer hidayah. Tænk på dine børn. Tænk på dine børn. Tænker du ikke på dem? De ved ikke engang, hvad islam er. Hvem er profeten Muhammad? Vi har nu en dansker nu, som kender Koran, som kender Sunnah, som lever da'wah, som fortæller folk, påminder folk om islam, og vi sidder. Subhanallah. Stå op. Vågn op.
Kom og vis og fortæl de andre om islam. Lad være med sidedagen. Vær sammen med din bror. Du skal aldrig være alene. For shaitan, Satan, han er stærk, når du er alene. Men han er svag, når du er sammen med din bror. Så altid vær sammen med din bror. Kom til masjid. Lav salat. Lav bøn. Allah må tilgive os alle sammen. Sallallahu alaihi wa sallam. Ham, der har spørgsmål, han kan bare stille, hvis det er.